og velkommen til Nørgaards Højskole. Jeg hedder Natasha, og jeg har gået her i foråret 2023. Jeg hedder Sigurd, og jeg har også gået her i foråret 2023. Så kom ind og tag et kig. Nu står vi så ned i friluftslivslokalet, og det er linjefaget friluftsliv og også linjefaget adventuresport, der faktisk primært bruger det her lokale. Yes. Og det er primært, hvis der for eksempel er en større tur, for eksempel en kanotur eller lignende, eller man skal til Norge, som man kan se på de her billeder her, hvor man lige skal debriefes eller briefes om, hvad der skal til at ske. Så det er deres stammelokale hernede. Og så hopper vi ud til friluftslivs- og udeområde, hvor der er klatretårn og bådplads. Og så har vi også nogle fede små shelters, man kan overnatte, hvis man har lyst. Jamen det herinde, det er så garagen. Og her der har vi blandt andet en masse mountainbikes, som friluftsliv og adventuresport bruger til at tage på tur. Så er der også nogle kanoer og nogle kajakker, som de også bruger på linjerne. Og det er jo meget handy, når vi har Gudnåen lige hernede ved siden af. Det herinde, det er så skolens keramikværksted. Og linjefaget keramik bruger rigtig meget tid hernede, men valgfaget keramik giver altså også alle dem, der ikke har linjefaget, mulighed for at få lov at prøve. Og her kan man jo, hvis man har faget, få lov til at sidde i sin fritid og lege med ler, prøve at dreje, male, brænde, glasere, alt det. Og så kan man komme hjem med en hel masse flotte ting, man selv har lavet. Jamen herude der har vi vores beachvolleybane og et dejligt udeområde omkring, og det er altså bare det bedste sted at slappe af og spille noget bold med sine venner, når solen den skinner. Jamen det herinde, det er så Vildt Mad og Bryg, eller Det Gule Køkken, som det også bliver kaldt. Ja, og det er deres primære stamlokale. Og her tager de også det her køkken næsten ud af naturen og sanker planter, laver mad på alle mulige forskellige sjove måder. Sjove planter. Og så er det jo selvfølgelig øl. Og når vi er rigtig heldige, så rører det også på vores fadelsanlæg oppe i baren. Jamen herinde, der har vi så Art Studio, som linjefaget kunst bruger rigtig meget til at lave alle deres kreative ting. De laver alt fra akvarel til oliemaleri og tegner med kul og laver linoleumstryk og savkunst og alt, hvad man ellers skal forestille sig. Velkommen til biografen. Det her er skolens biograf, hvor man virkelig kan få lov at sidde og se en god film. Og hvis man er heldig, så kan det være, at der er et biografudvalg på skolen eller en filmklub, der sørger for at sætte nogle virkelig fede film på hernede og lave nogle gode arrangementer. Og velkommen til cyklen. Vi har fået lov til at se på værelser i det her hak her, så kom lige med ind og se her. Værelserne ser alle sammen sådan her ud. Man har sin egen seng, og så har man et skrivebord, lidt opbevaringsplads, nogle knager, og så langt de fleste værelser har også lidt udsigt. Her der kan man fx se ud til volleybanen og holde lidt øje med sine venner, hvis det nu er, man lige ligger herinde. Herinde der har linjefaget skuespil deres lokale, og her er det mulighed for at øve replikker og prøve nogle scener af og få god feedback. Og kom med herover. Herinde, der har vi mit personlige yndlingsrum, studiet. Hvor der selvfølgelig er en masse fede keyboards, så kan man tage sin egen computer med. Og det herinde, det er så et af de 2 musiklokaler, som vi har her på skolen. Og her kan man spille musik i sin fritid, eller med sit linjefag, eller jamme med nogle venner, lave et band. Fuldstændig. Der er totalt frie tøjler, frie rammer. Det er så fedt. Det herinde, det er Media Maker, og det er linjefaget, der har deres lokale herinde, og en hel masse udstyr, hvor de kan lave alle mulige seje ting, som f.eks. podcast, t-shirt-tryk, fotografi, musik, alt muligt sejt. Det herinde, det er foredragssalen. Det er her, vi har morgensamlinger i morgenen og synger vores højskolesange, og ellers er der også diverse aktiviteter herinde og begivenheder i løbet af sådan et ophold. Og det her det er så skolens bæredygtighedslokale, hvor linjefaget bæredygtighed hører til. Og her diskuterer de selvfølgelig sådan relevante klimaproblematikker og lignende. Og velkommen til Café Farmor, vores allesamlings yndlingslokale, hvor der er plads til fest og til at hygge og sidde. Både herinde og sidde i selve den her stue, spille noget bordfodbold.
Jamen det her, det er så baren, og her skiftes man til at have en barvagt, når der er fester, og så skænker man øl til alle sine venner og sørger for at få en god stemning op at køre og have det mega fedt. Så er det selvfølgelig elevdrevet, så det er os selv, der skal sørge for at bestille øl hjem. Det er der et barudvalg, der kommer til at gøre. Jamen det herinde, det er så fitness. Og det bliver brugt især i eftermiddagstimerne, når man ikke har mere undervisning med sine valgfag eller linjefag. Så er det et fantastisk sted bare lige at søge tilflugt eller gøre sammen med sin roomie eller sine bedste venner. Og velkommen til motionssalen. Det er sådan en stor alt mulig hal, vi har, der bliver brugt til sport og til fest, til leg. Man kan også danse herinde, der bliver sat fastelavnstænder op, hvis det er det, man har lyst til. Og velkommen til skolens multisal. Her hører dans til, som du nok kan regne ud med spejlene. Og så hører yoga også til her. Og ellers så bliver det også brugt til en masse andet. Jamen det bliver blandt andet brugt til kor og også til at holde morgensamlinger nogle gange, hvis man skal bruge lidt mere plads. Shows kan der også blive holdt herinde, og aktiviteter til fester, fællesdans. Alt muligt sjovt kan man få til at ske hernede. Velkommen til spisesalen. Det er her, vi spiser morgenmad, frokost, aftensmad hver dag og hygger os imens. Og det er lækker varieret kost, og vi har helt nyt køkken, nyrenoveret køkken og ny udvidet spisesal. Så det er simpelthen mega luksus. Nørgaards Højskole ligger smukt placeret i Bjerringbro, hvor man har Gudenåen tæt på, smukke parker, gode faciliteter og lette togforbindelser til både Viborg og Aarhus, så man hurtigt kan komme rundt i landet. Og så har vi en af de helt gode naboer, det er Bjerringbros Idrætscenter. Tak fordi I havde lyst til at være med på rundvisning her på Nørgaards Højskole. Vi håber, I har fået lyst til selv at udforske højskolen endnu mere.